sikke en dejlig dag. Godmorgen alle sammen. Nå, jeg skal skynde mig ned og tjekke, om der er kommet noget i min postkasse, fordi det er ved at nærme sig den kæmpe dag. Ej, jeg glæder mig så meget til at se, om jeg har fået brev. Postkasse. Oh my god, please, at der er et brev. Yes! Oh my god, der er et brev. Hvad står der, mon, i det her brev? Kære Emil, nu er den store dag kommet, nemlig, hvem skal deltage i det store gameshow, som bliver vist i fjernsynet i hele verden? Oh my god, oh my god, prøv lige at overveje, hvis jeg skal være den deltager, der skal være med i det her gameshow, som bliver vist i hele verden i fjernsynet. Okay, ved I hvad, jeg læser videre op. Vi vil ikke fortælle, hvad dette gameshow går ud på endnu. Altså, giv vide, hvad det her gameshow går ud på. Giv vide, hvad man skal spille i fjernsynet. Men du skal komme hen til den store plads, hvor vi vil finde den person, som skal være den heldige deltager af dette gameshow. Personen bliver verdenskendt. Vi ses klokken 16:00 på den store plads. Oh my god. Oh my god, jeg glæder mig til at se, hvad det her er for noget. Men ved I hvad, jeg går lige hurtigt ud her, og så skal jeg, butikker denne vej. Jeg skal nemlig lige hen, så skal jeg lige til frisøren og have noget nyt tøj, fordi selvfølgelig skal jeg se godt ud i fjernsynet, hvis det er mig, de vælger som deltager af det nye gameshow. Jeg skal først lige have noget tøj her i den her tøjbutik. Hej Anne. Jamen, halløjse Emil, hvad kan jeg gøre for dig i dag? Jamen, det er fordi, at jeg skal måske være med i et stort gameshow, hvor jeg bliver verdenskendt. Så jeg skal have noget nyt tøj. Jeg tænker, at jeg jo selvfølgelig skal have en trøje, der matcher min yndlingsfarve. Sådan der, så har jeg en grøn trøje på. Og så vil jeg også meget gerne have nogle blå bukser på. Jeg tænker, de der lyseblå der. Sådan der, fordi det er jo Trier Gamings farve. Og skal jeg have noget mere? Jeg skal have nogle sko. Anne, hvilke sko kan du anbefale til det tøj, jeg har valgt her? Så vil jeg måske gå med nogle mørke sko, faktisk. Nogle mørke sko? Jamen, så tager jeg dem her. Sådan der. Bingo. Ej, det ser mega cool ud, Anne. Jeg kan også se, at du har nogle mørke sko på. Hvad koster det? Jamen, Emil, det koster dig ikke noget som helst. Seriøst? Oh my god, tusind tak, Anne. Ja, du skal jo selvfølgelig bare lige sige, hvor du har købt tøjet henne i fjernsyn. Jamen selvfølgelig, Anne, selvfølgelig vil jeg det. Okay, så skal jeg også lige hen til frisøren her. Det er Adam, der står her, han er frisør. Okay, så går jeg lige herind. Hej Adam, har du tid til at klippe mig i dag? Det har jeg desværre ikke. Der er fuldt booket. Jeg har ikke tid. Jamen Adam, jeg kan da se, der sidder ikke nogen i frisørstolene. Busted. Jamen så lad gå. Tag plads. Yes, tusind tak Adam. Jeg vil bare gerne have, at mit hår det bliver klippet sådan lidt kortere. Men ellers så vil jeg gerne beholde min frisyr, hvis det giver mening. Jamen perfekt, jeg begynder bare med det samme. Tusind tak Adam. Okay, så er der der. Adam? Altså, er du ved at være færdig, eller hvad, Adam? Jeg er lige blevet færdig. Oh my god, jeg glæder mig til at se det. Jeg kigger nu. 3, 2, 1, nu! Det er løgn. Det er løgn. Adam, hvad har du gjort med mit hår? Nej, Adam. Hvad har du gjort med mit hår? Adam, jeg er jo fuldstændig tæt på skaldet. Jamen, Emil, du sagde, at det skulle være kort for dalen. Jamen, Adam, der er ikke så kort her. Altså, er du fuldstændig sindssyg, Adam? Jeg kommer til at ligne en idiot. Nej. Nå, men nu skal vi altså hen til den store plads og finde ud af, hvem der er den heldige verdenskendte deltager i det store gameshow. Men, hey, vent. Før vi lige går derhen, ikke også? Så vil jeg gerne lige fortælle noget, fordi om 3 dage, altså nu på fredag, der er det Black Friday. Og Black Friday, det er nemlig kun 1 dag om året, hvor man kan spare rigtig mange penge på Trier Gaming ting. Jeg sælger nemlig en masse Trier ting inde på min hjemmeside, triergaming.dk, som der står her på skærmen. Og nu her på fredag i den her uge om 3 dage, der koster det virkelig ikke særlig mange penge. Så hvis man gerne vil ind og købe nogle Trier ting, så vil det være en god idé at købe det nu på fredag. Det kan jo også være en mulighed for at købe julegaver, men ellers så gå ind på linket nede i beskrivelsen og se, hvis der er noget, du kunne tænke dig. Men lad os så gå over til den store plads. Okay, det må være den her vej. Oh my god, det er lige her. Det her er den store plads, og der er så mange mennesker. Og jeg ligner en kujon. Altså, jeg ligner simpelthen noget, der er løgn. Jeg er blevet skamklippet, og altså, jeg har da noget pænt tøj på, synes jeg selv. Men nu skal vi altså hen, og jeg ved ikke om... hej med dig, Michael. Hallo, Emil. I dag er en stor dag. Er der nogen pladser ledige? Jeg kan se, at alle sammen har en plads.
der er en lige derhen. Den skylder jeg mig at tage. Sådan der. Okay, hej, Sonny. Hej, Emil. Altså, hvorfor kommer du for sent? Klokken er over 16. Ja, sorry, Sonny. Jeg ved godt, klokken er over 16, men jeg skulle virkelig skynde mig. Jeg skulle jo klippes, og... Ja, nej, ikke noget. Sonny, bare begynd. I dag er den store dag kommet. I dag skal vi finde den ene deltager til vores kæmpe gameshow. Og det bliver mig. Woohoo! Prøv lige at tie stille dernede, ikke også? Tie stille. Ja, undskyld. Er I klar til at finde ud af, hvem af jer, der står hernede, der skal være deltageren? Det bliver Emil. Oh my god! Oh my god, det er løgn. Er det seriøst? Er det mig, Sonny? Er det mig? Ja, det er dig, Emil. Stort tillykke som deltager i vores store nye gameshow. Kæmpe tillykke. Yes, oh my god. Oh my god, jeg er så glad alle sammen. Tusind tak til min mor, tak til min far, tak til alle derude, der synes, at jeg skulle stå heroppe og... Hold da op, du ser rig ud, Sonny. Vent, Sonny, hvad går det her spil egentlig ud på? Hvad er det, jeg skal? Du skal simpelthen tortureres. Ja, det skal du. Hva? Du skal tortureres. Nej. det var en joke, ikke også alle sammen? Hvorfor griner I ikke? Det er altså rigtigt nok, Emil. Du skal tortureres. Undskyld, hvad? Er det rigtigt? Jeg gider da ikke at torturere. Jeg flygter. Fang ham. Fang ham. Hvad står der? Nej, der står, at jeg dør af bier nu. Nej. Hæ? Ej, de ser da søde ud, dem der. Nej, jeg dør nu jo. Jeg dør, de der bier, de er efter mig. Hvad skal jeg gøre? Nu dør jeg åbenbart af kyllinger. Hvordan kan jeg dø af kyllinger? What? De der, de jo... What? Hvorfor er de der meget større end mig? Hvad sker der? Selv babykyllingen er større... Gud. Altså, hvad sker der? Death by Revengers. Nej, hvad er det nu, jeg bliver udsat for? Hvad er det der? Nej. Kan vi ikke lade være med at dræbe hende? Au, stop. Gud. Hvorfor står der hvor på skærmen? Hvorhen? Nej, hvad sker der? Au, hvad sker der? Der ryger pile ned i fjeset på mig. Gud. Hvad gør jeg? Hvis jeg står stille, så dør jeg. Prøv at se. Au. Nej. Gud. Ja, okay, det er fint nok. Bare dø. Bare dræb mig. Ja, sådan der. Det er jo sindssygt, det her. Jeg vil simpelthen ikke udsættes for mere af det her tortur. Husk endelig, at I derude kan købe mega billige Trier Gaming ting nu på fredag, altså om 3 dage. Det er kun den dag, hvor at tingene ikke koster særlig mange penge. Det er altså inde på min hjemmeside triergaming.dk, som der står her på skærmen. Linket er også øverst nede i beskrivelsen, så gå da lige derind og tjek det ud.